Var mor også dreng? Nej, det var hun ikke. Det kunne vist ikke nytte noget, hvis begge parter var det, vel? Er det ikke altid sådan, at enten er den ene sådan lidt hård, så? Sådan var det i hvert fald dengang. Nej, mor var mig ualmindelig forstående. Ja, nu lyder det som om, at jeg giver den ene så meget ros og den anden. Og det er jo ikke meningen, fordi han har selvfølgelig også haft sine gode sider, ikke? Men dengang var det vel mere sådan bare huset, ikke? Så knyttede de den mere til deres mor? Ja, det gør piger vel. Måske nok, ikke? Hvis man altså er ligesom lidt mere kammeratlig indstillet med sin mor, så tror jeg, at man gør det. Vi gjorde det i hvert tilfælde. Jeg havde hende desværre ikke så forfærdelig længe, for hun døde, da jeg var ikke fyldt 17, altså, da hun døde. Men jeg tror, det er hende, der egentlig har elsket, at man skulle sådan danse og ikke have noget imod, at jeg begyndte at gå og lære at danse. Hvordan med skolen? Ja, jo, det var den klassiske legatskole, hed den. Og den var vist altså for børn, som af forældre, der havde noget med militære og den slags ting at gøre. Og der gik vi så og betalte 2 kroner om måneden, tror jeg. Den lå i Vildersgade, og nu er den der ikke mere. Men jeg tror ikke, jeg var hverken god eller dårlig. Det var op og ned, som det er med børn, ikke? Nogle gange så møder man en kammerat, som er vældig dygtig og vældig samvittighedsfuld med hensyn til stil, og så er man måske sammen med hende, og så går det meget pænt i den uges tid og sådan noget. Der er ikke noget særligt at fortælle om det med min skoletid. Desværre røg jeg temmelig hurtigt ud af skolen, fordi far blev altså afskedet fra politiets tjeneste, og så var det mor, der skulle til at sørge for det økonomiske. Og så blev både min bror og jeg taget ud. Det var vi jo ikke spurgt ked af, sådan set. Man synes, det er spændende, når der sker noget, ikke? Man tror mange gange, at det er en tragedie for børnene. Men det var det ikke, det synes jeg ikke. De havde en bedstemor her i København. Ja, jeg havde en dejlig bedstemor, og hun boede deroppe i et hus, som jeg er så glad for at præde forresten, for det er altid rart, når der er noget af det, man kan huske fra barndommen, som består. Kender de ikke den fornemmelse? Det er så rart, når det ikke alt sammen forsvinder. Og det ligger for øvrigt lige inde i, på hjørnet af Krystalgade og Fjordstræde. Det der endelige gamle bindingsværkshus. Og der boede Vester. Og så skulle jeg ikke på skole ind til hende, og så fik jeg jo sat sløjfe i håret. Hun havde ikke sådan noget rigtig spejl, men hun havde et bogskab med en glasrude i, hvor der var sådan rundt stof bag, hvor der kunne man lige se hvordan det sådan nogenlunde så ud. Og så gik Bedste altså med. Den første gang ned til Grønnegården. Og ellers så måtte man jo så klare sig selv. Jo, jeg havde en bedste. Det har man jo ikke så meget mere, vel? Synes I det? Jo, det har man vel. Ja, de er ikke bedster på samme måde, som de var det dengang. Hvordan var de dengang? Ja, hun havde jo et lille pillerineslag, når hun kom, og hun havde en lille kapothat og skille i lysene. Hun havde aldrig negle lagt på. Og hun sagde søde og sjove ting, synes jeg. Sådan, sine egne ting. Der var ikke noget jargon. Og, hvad, hun havde heller aldrig været andet end i Rose Vedby, tror jeg. Det var det eneste sted, hun havde rejst. Rose Vedby og så København. Herregud, ja. Jeg mor havde ikke været så forfærdelig meget længere end til Holbæk. Det er egentlig mærkeligt, ikke? Tænk på. Sådan som vi rejser i dag. De havde også en bror. Ja, det har jeg da, gudskelov, ja. En bror, som er 1,5 år ældre end jeg. Men nu må de altså ikke tro, at jeg har haft sådan en beskyttende og ridderlig bror. Men jeg har haft en sjov og skæg bror. Hvor er han henne? Han er i Tyskland nu. Arbejder i Tyskland. Han lærte, da vi så blev uden far og mor, så blev han ansat ved... Han lærte os simpelthen altså i tæppebranchen, så han kan fortælle os, hvad det er for gode eller dårlige tæpper, vi har liggende i gulvene. Ser de meget til ham? Nej, desværre. Alt for lidt. Men nu skal jeg altså også besøge ham i år nu, hvor jeg har tid til at gøre de ting, som jeg ellers ikke har haft tid til. Jamen, jeg kan hjælpe dem. Hvordan?
Marit, som ganske lille, var så usandsynligt generet, så man skulle slet ikke tro, at hun nogensinde kunne komme til at stå på en scene. Hun kom op en gang, og der var en mand på gaden, der havde sagt til hende. Manden sagde til mig, du har sådan to par kønne øjne, så det var hun jo vældig glad for. Det var mere, end vi andre kunne præstere, ikke? Vi kunne begge to lide at løbe på rulleskøjt og gå på stylter og spise hvid lapskaus, altså ikke samtidig, ved. Og vi har som sagt været gode kammerater. Margaret var jo som lille pige nærmest som en dreng. Hun tævede de andre drenge her og opførte sig slet ikke sådan som piger i almindelighed. Og hun var jo selvfølgelig i skolen fremragende til gymnastik og mindre fremragende til lektierne, så lærte mig at bede mig om at være rar og hjælpe hende lidt. Og det gjorde jeg nu også. Jeg hjalp hende så gammel. Jeg har indtryk af, at Margaret er nået så vidt takket være tre jernrystelser, som hun har fået. Den første fik hun af bedstefar inde i huset på Piotstræde. Kristalgade med de lave, svære egebjælker. Ja. Og han kropsmede i lutter begejstring, så prøvede han Margaret og stak hende op i luften, så hun knattede hovedet mod en af de bjælker. Det hjalp hende lidt over den første generthed. Hun kom lidt i gang, og så senere hen. Det var i Holbæk i en sommerferie. Så sad hun med mig op på en trappe, der var 13 trin høj. Ganske stejl, med brosten på neden. Toppet brosten, som man brugte dengang. Og der sad vi med hver en pose med kirsebær, skulle se, hvem der kunne spytte stenene længst væk. Og sin iver for at vinde, hun havde frygt egoistisk, så rejste hun selv så langt frem, som hun styrte ned ad trappen. Og det var virkelig slemt at se på. Men hun græd ikke. Jeg synes alligevel, at hun måtte have en smule opmuntring, så jeg sagde til Marcus, stil dig nu der. Og her i baggrunden, kan du se, 50 meter væk, måske hedder det Allen dengang, der er et gult plankeværk. Du ved, jeg har en trækugle i lommen, så stor som en tennisbold. Ja. Skal jeg vise dig, at jeg kan smide den herfra og helt over det plankeværk. Helt nu godt. Så gik jeg bag med Marcus, der tog et tilløb på cirka 10 meter og knaldede kuglen direkte ind i nakken på hende. Så begyndte den første bane. Den type, som Margrethe Viby kom til at stå for i dansk film og på dansk teater, den glade, optimistiske pige, er det også den lille søster, de husker? Ja, det er det faktisk. Det er altså natur. Det er virkelig natur. Hun har sagt en gang til mig, og det er sgu fuldstændig rigtigt, jeg synes også selv. Hvis jeg bare har så mange penge, så jeg kan spise mig med, og har tag over hovedet og gå nogenlunde anstændigt klædt, så interesserer penge mig ikke så forfærdeligt meget. Ja, sådan et liv kan jeg godt udholde. Det eneste, jeg ikke kan holde ud, det er at kede mig. Hold de sammen, de og han? Ja, som børn. Ja, det gjorde vi da. Jo, det gjorde vi, fordi der var jo sådan en partitag inde i hjemmet, altså. Og samtidig så var der jo sådan noget med hastig udrydning om natten, fordi der var lidt skændt mål med far og mor. Og vi synes jo kun, det var mægtig skægt, når vi blev taget op af, at de nu skulle gemme os i en opgang, for han ikke måtte se os, og vi skulle ind til tante i Sværtgade, fordi så skulle vi ind til den skægge fætter og sådan noget, ikke? Og min mor så ikke sov så godt, fordi hun skulle sidde op og ned i en stol. Det var jo en anden sag, som man sådan senere har tænkt på. Men jo, vi holdt sammen. Jeg synes bare, jeg kan tænke tilbage på en ting, der kunne jeg altså ikke lide om. Det var, når vi var alene hjemme. Så fik vi lov til at lægge det i, som man siger, at vi lægge de store senge, så, ikke? Og så havde han sådan noget med at sige, kan du ikke se, der er 20 knister, der kommer, kan se de her hænder, der er kommet op derovre. Det synes jeg var lidt af ham, altså. Det kunne jeg ikke lide. Og det har han vel ikke fortalt, om han har gjort. Nej, det holdt han tilbage. Ja, det kunne ligne ham. Men det kan jeg altså huske. Hvad med dansen? Kom den ikke til at gå videre på danseskole? Jo, det gjorde den. Det begyndte jo altså med plastikken, som med det der med den tiserede kjole og sat slør. Så kom jeg til, at min mor hørte, jeg tror nu egentlig nok, at mor var lidt glad, som sagt, for dansen, ikke? Og så hun hørte, at fru Valbums balletskole skulle være noget så godt. Og der kom jeg også ned. Dengang var den i Grønnegården, ved det der gamle Frederiks Hospital i Bredgade, ikke? Der havde hun undervisning, og min bedstemor fulgte mig derhen, og jeg synes, de var fuldkommen akrobater, den jeg så. Og det var jo altså sikkert nogle af de ganske unge over fra teateret og sådan noget. De var virkelig fantastisk dygtige, synes jeg. Og da jeg gik derfra, ikke, for den første time, så synes jeg altså, at mine fødder, de sådan
gik ud af. Jeg stod i første position og kæmpe, og hun er ikke aldrig nogensinde på en normal igen. Ja, men dejligt var det. Og jeg fulgte altså så med fru Valbums skole der, op til Axelborg, og hvor hun ellers kom hen. Og der var der altså, at jeg så blev taget ud den sommer, hvor jeg blev taget ud af skolen, og så blev jeg taget ud af korpset til at skulle være med til noget inde i Tivoli Sommerstater. Og det var fordi Storm Petersen skulle lave et nummer. Og der skulle han have, han skulle optræde i balletskørter, han havde lange underbukser som balletskørter, og så skulle han have sådan 8 damer bag sig, som virkelig bare kunne lidt af det. Og der var jeg altså heldig at komme med. Det var fordi jeg fortalte mig, det var heldigt med de der penge, jeg tjente den sommer, ikke? Og der mødte jeg så de kammerater, som så fortalte mig, at de syntes ikke, jeg skulle blive ved med at gå på den skole. Men jeg måtte endelig komme over, hvor de var. Sådan går det jo så tit, ikke? Når børn og unge mødes, så skal man jo altså høre lidt af, hvad de synes. Og så kom jeg så på en skole. Der var en meget dejlig balletdanser på Det Kongelige Teater, der hed John Andersen. Og han havde så en privat skole om dagen, og det var en time hver dag. Og det kostede altså, det kostede mange penge, for det kostede 50 kroner om måneden. Men så fik min mor ordnet det sådan, at jeg kunne få en halvdagsplads i det firma, hvor hun var. Hun var på kontoret, fordi hun havde hjertefejl og kunne ikke tåle at lave noget husarbejde hjemme. Så fik hun ordnet det sådan, at jeg kunne være der den halve dag. Og så kunne jeg gå derfra, og så kunne jeg gå ned på den balletskole. Det fik jeg de 50 kroner for, som jeg så skulle betale for det. Så jeg blev altså fri, og så løb jeg ned ad trapperne, og så... Ja, når man nu tænker på det i dag, så er det jo egentlig vanvittigt galt. Det var de ved der bag Helligåndskirken på Strøget, ikke? Der ligger så en ejendom, der... Jeg tror, den ligger derinde. I.P. Lindhardt, det var skjortelager. Og så skulle man altså derfra, og så skulle man ned igennem den der gade, der gik op til Købmagergade, og så ned igennem Kronprinsens Gade, tror jeg, eller... Ja, Kronprinsens Gade, og så ned igennem Sværtegade, Gothers Gade, og op af Store Kongens Gade. Og det var jo i løb, det foregik. Det var egentlig temmelig meget, inden man skal begynde at hen og klæde om til en træningstime, som var ret streng. Samtidig skulle jeg også have... Jeg havde jo fået opsat hår i mellemtiden der til den plads, jeg havde der med at tage skjorter og slips og sådan noget frem. Og det hår skulle så pilles ned på vejen. Ja, jeg ved ikke hvorfor. Men jeg ville altså ikke fortælle mine kammerater, at jeg selv skulle... det er jo fuldstændig vanvittigt. I stedet for at være stolt af det, ikke? Så måtte de altså ikke vide det. Så jeg havde sådan en eller anden måde med bordnålene, der blev taget ud, samtidig med, at jeg så skulle nå derfra og dertil. Vanvittigt at tænke sig på, men altså... Sjov nok, synes jeg alligevel. I dag vil jeg da være henrykt ved at fortælle, at sådan var jeg. Ja, sådan var jeg.